Skal jeg starte? Ja. Men nu så vi jo lige det, der enhver undervisers mareridt, det er, at teknikken ikke virker, når man nu har forberedt sig med PowerPoint. Men jeg skal fortælle jer i dag om hjernen, og give lidt introduktion i, hvordan det er at få en hjerneskade, og hvordan I kan få nogle værktøjer til at hjælpe de borgere med senhjerneskade, som I støder på i jeres hverdag. Inden vi går i gang, så vil jeg godt lige høre, hvor mange kender til en person, der har fået en erhvervet hjerneskade. Det kan enten være fra jeres arbejde eller på personlig plan. Der er faktisk rigtig mange af jer, der kender det. Men for dem, som ikke kender til at få en hjerneskade, så er en hjerneskade, en erhvervet hjerneskade, det er jo noget, man får sent i livet. Det er den definition, vi bruger, når at man er født på normal vis, har haft normal ungdom, barndom, voksenliv, indtil lige pludselig der sker et eller andet fra den ene dag til den anden, hvor man bliver ramt på en eller anden måde, så hjernen ikke fungerer helt på samme måde, som den gjorde tidligere. Men for at forstå, hvad der sker, når at man bliver ramt på hjernen, så er vi nødt til at starte et lidt andet sted. Vi er nødt til at forstå, hvordan er det, den almindelige hjerne fungerer, inden den får en skade, for at bagefter at kunne sådan kigge på, hvad sker der så, når at der er nogle ting, der er svært. Ja, og så. Ja. Der er nogen, der påstår, at der er forskel på mænd og kvinders hjerner. Jeg fandt den her i Jyllandsposten for nogle år tilbage, hvor de har prøvet at symbolisere, hvordan hjernen er bygget op med forskellige centre og forskellige områder. Bagefter, må jeg lige spørge Selvfølgelig, de kommer til alt bagefter. Men jeg vil ikke gennemgå den sådan detaljeret, men blot bare lige sige, at mandens hjerne, som I kan se, er rigtig godt symboliseret. Manden har 2 store områder med sex. Der er også et boldsportsområde, og der er selvfølgelig en tipslot og øl, for dem, der ikke kan læse den her. Kvindens hjerne, også kvinder, ja, de har jo det store snakke-område her. Vi har en hovedpinegenerator, og så har vi et område med sko. Er det sådan, vores hjerne ser ud? Næppe. Næppe. Der var en, der har læst lidt på lektien. Hvordan er det så, at vores hjerner ser ud? Det kommer jeg tilbage til. Jeg vil lige kort ridse op lidt om, hvad er det, der sker, når man får en skade på hjernen? Hvad er det for skader, man egentlig kan blive udsat for? Man kan få en apleksi. Apleksi, det er sådan en fælles faglig betegnelse for noget, der kan ske enten via en blodprop i hjernen, altså apleksi cerebri, som det også hedder på fagsprog, eller en aneurismeblødning. Også det, der typisk bliver kaldt en hjerneblødning. Det er sådan hovedgrupperne i det. Og som I kan se på min slide, så har jeg sat procentsatser på, hvor man lidt har en fornemmelse om, hvad er det egentlig, der kan ske. Men man kan jo også blive ramt af en hjerneskade på mange andre områder. Man kan blive udsat for et traume. Et traume er, når man får en eller anden slag udefra komme. Det kan være, at man får et gok i nøden, bliver slået ned på et værtshus. Det kan være, at man falder af hesten. Det kan være, at man bliver påkørt på cyklen og falder ned og slår hovedet i asfalten. Man kan også få en hjerneskade på grund af iltmangel. Og i dag er det jo rigtig, rigtig almindeligt, at der er hjertestarter på næsten hver gadehjørne. Det er rigtig mange, der har det. Det er en rigtig god ting. Men det er faktisk sådan, at når vores hjerne undværer ilt i mere end 4 minutter, så er der risiko for at få en hjerneskade. Du skal passe på tiden. Og 4 minutter, det er ikke ret lang tid. Så skal man næsten falde om ved siden af hjertestarteren. Så vi oplever altså et stigende antal af personer, der får en hjerneskade på grund af iltmangel, ved at de bliver genoplevet efter et hjertestop. Der er også nogle flere måder at få en hjerneskade på. Det kan være hjernerystelse, og det er jo ikke alle, der får en hjernerystelse, der får en hjerneskade, men de svære tilfælde. Og der er også tumorer, altså svulster i hjernen eller kulilteforgiftning. Der står jeg.